Er du klar, Fytte? Yes. Score på hjørne eller clear på streg? Score på hjørne. La Liga eller Premier League? Premier League. FIFA eller Football Manager? FIFA. Pizza med ananas eller pizza uden ananas? Det må blive med. Det bliver med? Ja, det gør det. Okay. Der er en af de få i klubben ja. Der. Sammen med Niels Frederiksen. Det var... Daniel Akker eller Per Nielsen? Daniel Akker. Brøndby-lyd eller Fodbold FM? Brøndby-lyd. Det var det, du husker. Ringens Herre eller Harry Potter? Harry Potter. EM med Danmark eller DM med Brøndby? DM med Brøndby. Taylor Swift eller Nicki Minaj? Nicki Minaj.